Der er mange om bud. Man skal have lidt glimt i øjet. Nej, jeg har aldrig spillet Five Aside. Måske noget på FIFA Street. Jeg har en god idé til, hvordan jeg skal stille de bedste hold. For at komme på mit angrebshold skal man skal have lidt fart, man skal have lidt kreativitet, lidt finesse og selvfølgelig være god offensiv. Ja, der er nok lidt mere over i nogle af de offensive spillere på holdet, som har noget fart i fødderne. Der skal vi starte med Michael, fordi når det er et hurtigt hold, så skal vi have en keeper, der kan sende bolden afsted, og det kan han. Så Schmeichel der. Vi smider en keeper i kassen, i Kasper Schmeichel. Ja. Som ligesom, jeg tænker, at det er jo ikke det hold, der er bedst til at forsvare. Så jeg tænker, at der kommer nok nogle hug på kassen, så vi skal have en, der kan tage fra derinde, og det mener jeg, at Kasper burde gå. Så på den ene af de to bag i, skal vi have en Mæle. Han er hurtig, kommer frem over stepperne, målfarlig, dribler godt. Det er svært at komme udenom Simon selvfølgelig, et flot fodboldår nu, når det er det, vi snakker om fodboldåret i år, nomineret til Ballon d'Or. Vi har også en AC, spiller utrolig godt for øjeblikket og har gjort det i lang tid. Vi kommer til at vælge AC. Nu ser vi, at han hakker den op i krog mod Rusland. Så jeg tænker godt, at den plads er berettiget til AC. Den tror jeg også er godt bud. Ja. Vi kunne også godt sætte mig ned, for jeg spiller meget højre bak i min klub. Ja. det kunne også godt. Ej, jeg går med en stryger. En hurtig spiller og også en god teknik. Måske ikke lige så mange skills, men man ved altid, hvad man får fra ham. Der tror jeg så, at jeg vil simpelthen Dams gå ind på midten. Ja. Der har blikket og kreativiteten, både for at score, men også for at lægge op til sine medspillere. Rigtig god med bolden, jo. Ser nogle åbninger, som ikke så mange ser. Så Dams går ind og ligger på midten derinde, og styrer og lægger nogle sukkerballer. Der ligger lidt mellem Braithwaite og Darami. Jeg vil ikke putte mig selv på. Nej, det er det ikke. Så der synes jeg, vi skal have en Braithwaite ind. Ja. Også en hurtig spiller, og målfarlig og dribler godt. Jeg tror, de vil kunne lande en god venstreside. Jeg er ikke meget for det, men det kan godt være, at jeg bliver nødt til at... Nej, det gør jeg nok ikke. Jeg kommer ikke til at placere Vastanen. Det gør jeg ikke. Det kan godt være, at han har en god fod, men et mål i snart 40 kampe, det er ikke godt nok til at være på et offensivt hold. Jeg tror sgu, vi ender med at tage den gode Skov Olsen. Jeg tænker også, det er godt at få en venstrebenet spiller ind, ja, der faktisk kan trække ind i banen og hakke på dåsen. Ja, man kunne også putte Darami over en hurtig spiller, gode driblinger. En Robert Skov, en Jakob Brun, mig selv. Også godt se en Dolberg derinde. Ja. Lige få en rigtig god afslutter med på det hold. Mm. Det mangler der måske en lille smule. Sådan en dollar, den vil han sgu godt kunne udføre, tror jeg. Ja. En højere offensiv derovre. Ja, men jeg tror, jeg har min spids klar på det hold her. Det mener jeg skal være Dolberg. En kynisk spiller, en skal være lidt en silent assassin, der ligesom bare skal sparke den i kassen, og der og med hans afslutningskvaliteter, som man ikke ser mange steder, så tænker jeg, at det skal være Dolberg, der skal ligge op foran og lægge den i kassen.